Jeg rammer ikke én skud. Det var ikke... Hov. Det var heller ikke... Jo. Fuck, du var ikke had. Ej, du var ikke had. Og det er han ikke tilfreds med, og det kan jeg også godt forstå. Satan. Der er der lige fået et gratis skin. Eller gratis og gratis. Jeg har kæmpet utrolig hårdt for at få det skin, faktisk. Brugte hele 20 minutter på at skaffe 10 point, fordi jeg er dårlig. Og sådan en mærkelig holographic effekt også. Det ser lidt mærkeligt ud, umiddelbart. Ja. Ej, jeg tænker, vi stikker til de her superhelte. Ja, lige for nu. Det kan godt være, at der er et eller andet lort, man kan på ham, men altså. Hvad hedder han igen? Tycoon. Men altså. Ja, så fedt er det måske ikke. Men det er ikke rigtig skin. Så hvis der er nogen, der ikke har brugt penge på Fortnite overhovedet, så, ja, så får man det lidt der. Skin, det kommer jeg simpelthen ikke til at bruge i dag. Ja, det er ikke sådan vanvittigt pænt. Men vi skal simpelthen ind og prøve noget arena, og det tror jeg ikke, jeg spillede hele sidste sæson. Tror jeg ikke. Gør det. Jeg kan godt være spillet et par games, bare uden at optage det. Jeg tænker, og det jeg har med at gøre i arena, det er, at jeg venter op til ret lang tid, før at sådan, alle ligesom har spillet det. Sådan jeg ikke møder alle mulige tryharders. Men nu prøver jeg at gå ind i det tidligt og se, hvordan det går. Jeg ved ikke, hvad jeg skal forvente. Jeg har ikke varmet op. Jeg... kommer nok ikke til at gøre det godt. Hvis jeg kan få et win, så bliver jeg glad. Også selvom det er mod bots. Altså, ja, jeg er jo ikke ligefrem en professionel spiller til det her. Men ja, derfor kunne man da godt lige tænke sig at vinde. Må jeg da ikke kun... Are you kidding me? Der er selvfølgelig ikke 100% chestborn, men der er ikke spawnet en eneste kiste her. Hvad fanden er det for noget? Men så er der en kiste her, vel? Det er et nej. Fjerger. Heller ikke lykke. Okay, så der er ingen af de fire kister, der er spawnet. Oh my god. Femte gang, lykkens gang. Ja da. Hold da kæft, det er bare en dejlig update. Kæft, det går godt for mig i dag. Ah, min shotgun skud, de... Jeg har stadig ikke vendt mig til, for jeg er vant til at spille med charten hele tiden. Men jeg ved ikke, at pumpen er bedre. Så nu skal jeg sådan vende mig til at bruge den igen. Problemet er bare, det har jeg ikke gjort. Så jeg skal altid sådan til at trykke for at holde den inde, og det er dumt. Combat, den er bare lort. Altså, jeg elskede combatten, virkelig. Den var så dejlig, men nu er den bare så lort. Wait, nej, der. Jamen, okay. Wait! Hvordan ramte... Nå, okay. Hvordan må den ikke have rettet det? Okay. Fair nok da. Fuck it. Okay, smadret. Hvad? Nå, for fanden. Jo, ja. Det skal jeg huske. Man kan ikke blive op i arena. Det har jeg glemt. Hvad skal man simpelthen nu i lobbyen? Man kan faktisk kun 2 levels. Så jeg kan blive She-Hulk. Ej, så skal jeg følge klar nogle challenges også. Sikkert. Skulle man ikke have? Jo. Okay, det kunne være lidt fedt, hvis jeg kunne nå at få hende i dag. Nogle punch cards, men jeg ved ikke lige, hvorfor hun er mangler. Godt være, at det kan lade sig gøre. Maybe. Det kunne gå rigtig galt. Wait, der er en, der lander. Hej. Så skal jeg åbne alle armor crates, jeg ser sådan noget. Jeg skal ikke smadre dem, hvis jeg skal have det XP. Så jeg kan komme i... level... Var det 29, tror jeg. Han har også den der. Sorry! Ej, det er jeg faktisk lidt ked af. Det var lidt voldsomt. Ja, så giver du ikke det mere. Jeg kan da ind, så det er fint. Okay. Han røg selv... Han har 30 HP. Han røg lige igen min... Ej, træls. Det er træls. Jamen, jeg kigger det. Jeg vil gerne lige have livet her. I am sorry. Og massen også, selvfølgelig. Klar på, at jeg lige en kæmpe kant. Sådan der. Så er det ikke andre, der får. Og jeg fik 13 skjold ud af det. Skide godt!
Det går, at jeg skal prøve at lave noget. Ja, det går, at harpoon, det er måske ikke lige the way der. Nå. Sådan. Hej. Åh, den der. Åh. Han var ny. Ja, det var han. Den her ikke at have... Havde den 30 eller 35 skud? Han har kun 25? Det virker ikke meget. Great Dane, der har taget den her. Den er stadig på mærket. Hvad? Og der er noget sidder derinde. Ligger der en pro fishing rod. Så er jeg jo næsten nødt til at... Lige... Fiskehul der. Ah, thermal fish. Den er lort. Er der... De der fiskehul lige bokker hele tiden. Så jeg kan ikke se, om der er et fiskehul der eller ej. Så den bare lige før. Det er der. Okay, den bokker bare. I øst. Det kunne også have gået rigtig galt lidt i jer. Nå, nu har jeg da et godt loadout. Så. Jeg kan ikke fylde med den her kone. Uha. Det kunne da have gået rigtig galt i de her. Nå, jeg fik et win. Hvad er det her? Nå. Er de der... Dem har jeg ikke set i nogle games nu. Så kun den her sådan rigtig overlevet. What? Man kan komme hurtigt op ad bakker. Nå. De der Doom... Dr. Dooms ting der. Er de med i arena? Eller hvordan... Fordi dem har jeg altså ikke set. Så jeg ved ikke helt, hvad... Ja, det er måske... Jeg håber lidt, de ikke er faktisk, fordi de virker lidt strong. Gamma Flex. Ah, ja. Safe damage. Skal jeg nogle nades? Fordi APG er de her, hvis ikke mere er de. Det tager jeg lige til. Jeg tror ikke, jeg har set en APG nu. Wait, det her hus, det er nyt. Det har da fået en makeover. Ja. Der kan man bare se. Åh, den der. Hvor fanden blev de af? Er den shockwave, men hvor blev den anden af? Er de derovre nu? Hvorfor? Okay, fedt. Altså, nu vil jeg nødig sådan begynde at kommentere på aim eventuelt. Men, han rammer ret godt ham der. Som i meget godt. Er han ikke, altså... Ja, der tror jeg lige... Det var ikke lige det, jeg var med at håbe på. Var den ene. Der var du. Han hed endda Controller. Jeg ved ikke, om det var ham den dag som før, men det gik i hvert fald ondt. Den lama! Der kører vi også lige offroad på lamaen her. Fordi jeg er ret sikker på, at jeg bare mangler at åbne en af dem også. Til næste punchcard. Gør jeg lige sgu. Yeesh. Åh, okay, men nu er jeg faktisk allerede over halvvejs næste level. Det går, det bliver den her. You never know.
Så er det bare fest uden mig. Okay. Okay. I see how it is. Ej, du har også kun mod mig at sidde herinde. Jeg skulle lige kigge efter. Ej, undskyld. Sorry. Så må du lige kigge derfor. Se igen, nu har jeg taget airdroppet, men jeg kan stadig se den på min skærm. Eller på mit kort, det der irriterende. Okay. Jeg tror det bare til nogle andre, jeg ved ikke. Jamen tak som byder da. Jo, jeg kan godt lide dem. Det er sådan, fordi det er mere sjovt, når man får at kill med dem end de gamle traps, fordi dem er de skadede kun 50. Og så de bare bliver flamberet. Det er lidt sjovt. Kæft, du har skrimme jer ude i her, hva? Der skal bare roll wall replaces. Åh, sådan clutch. Kæmpe clutch. Åh, den der. Så er jeg fuld skæver. Okay, så den kan ikke lige komme igennem døre. Det er noteret. Nu laver jeg mig gå i døren den her gang. Sådan der. Don't mind me. Det var ikke lige den, skulle være. Hvorfor sætter den hele tiden på? Det var ikke mening. Det var det der heller ikke. Den kan godt lige at sætte sig på, hvad hedder sådan nogen? På stairs, det må den gerne lade med. Det var ikke, jeg ved ikke, hvad jeg tænkte. Nå, jeg ved ikke, hvad jeg tænkte der. Det blev også lidt for screaming til mig, det der. Prøv lige at, jeg ved godt, det er lort et sted at lade den, men altså herud. Fordi jeg har læst nogle steder, at der skulle være et eller andet derude. Jeg ved ikke, om det er en ting, om det var kæmpe debate. Men i sidste sæson, der var der sådan nogle ting, man skulle give nogle materialer, så fik man lidt XP for det. Det kan jo være. Altså, der er et eller andet herude lige nu. Lige der. Men om det er noget, der giver XP, det ved jeg ikke. Hej. Hvad er det, I har fået bygget her? Man skulle bare over. Man skulle give dem noget. Jamen tak for, ej tak. Okay, men så okay. Det var worth it. Så har jeg jo faktisk det her, eller jeg unlocket den, så skal jeg jo have den klaret. Jeg mistede ikke points af det game her, vel? Det var det egentlig så. Jeg vil lige se, hvordan man skal. Fordi jeg tror, der er tre challenges igen. Claim. Okay. Hvor ser jeg dem henne? Ja. Visit Jennifer Walters office. Hendes kontor, det er derovre simpelthen. Jamen, så skal vi derover. Så fordi vi ikke lander midt ud i ingenting, så skal jeg nok være med lige ved det her game. Hvis jeg ikke gør det andet, men det var så langt ude. Det gad sgu ikke lige til at løbe ind i zonen. Den markerer der sgu da ikke der. Nå, sådan der er så zoom ind. Okay, så det er der. Nå, okay, så er det ikke kun det andet hus, eller andet i før, der var lavet om. Det er nok også jo. Nå. Jamen, så tager vi det derhen. Er det her? Det var det sgu. Nå, for søren, det havde allerede været. Okay. Fuck it. Hvad kan der gå galt? Det er noget loot. Noget loot, jeg har fundet. Den kan ikke skyde. What? Wait. Hvorfor skyder den ikke? Hvad fanden er det for noget? Okay, der er jo kæmpe delay på. Hvad fanden er det for noget? Er det bare serveren, der lægger nu? Eller... Okay, så pas på med... Nå, det er fordi det er en charge, jeg har! For... Jeg troede, jeg havde en pump. Det er derfor, den føles mærkelig. Ja, hvorfor pusher du mig nok? Okay, det gør jeg selvfølgelig også, men altså... Jeg tager mig en gang. Are you joking me? Jeg skal bare ind. Fuck it. Thank you.
Ja, den er rigtig godt gennem, den der. Så. Ben Lame! Hvis jeg bliver sniped, så bliver sniped. Big balls. Kæft nogle balls, mand. Og heller vil jeg bygge, når jeg skal... Ja, yeah, ja. Yeah. Når jeg skal bygge shield. Det kan jeg vel lige meget. Bedæbbedæbbedæbbe. Oh, fuck. Det var da pisse ham, der stod faktisk. Bedæbbedæb. Jeg rammer ikke en skud. Det var ikke... Hov. Det var heller ikke... ah. Jo. Fuck, du var ikke had. Ej, det var ikke had. Og det er han ikke tilfreds med, og det kan jeg også godt forstå. Det var ikke fedt skud i. Ej. Jeg forstår heller ikke selv, hvad der sker helt præcis. Men altså... Groot's Ball! De er med de der Dooms ting der. Nå. Okay. Det er jeg tæt på. Oh fuck. Der er sådan noget delay. Bæbæbæb, vi skal lige væk her. Hvorfor er den altid sætter der? Okay. Ja. Au, laser. Jeg synes, den vil meget gerne sætte sig på de der ramps, den der, de der fire traps. Det er jeg ikke stor fan af. Så jeg kan godt lide ideen, om man kan det, men... Nå, okay. Hvad skal vi nu? Vi skal eliminere henchmans. Ja. Og de er jo kun i pladsen. Der er ikke der pladsen. Man hedder det der Dooms domain. Ja, okay. Nu mykker man at miste hype. Okay. Det kan godt være, at det tager et par forsøg det her, fordi der lander stadig mange mennesker også i arena. Så... Jeg ved ikke engang, hvorhen der spawner våben eller noget. Der er en... Det er sgu da Doom. Tænk. Våben. Fedest. Wait! Ja, det er fedt, når jeg bliver ramt af den anden der. Det ikke... Ja, yeah, okay, så kan han godt spawn hernede. Good to know. Ja, yeah, så døde jeg lidt af ham, fordi... Okay, jeg skulle faktisk kun, han kunne spawne i det hus der. Okay. Men så ved jeg det. Jeg fik ikke nogen der. Hot drop. Jeg ved, om jeg når rank ned, inden jeg forklarer den her challenge. Det er ikke utænkeligt. Og sådan en lama. Men challengen. Og noget skjold. Tak. Og så... Og følger efter ham. Jeg ved ikke, hvor det fører hen, det her. Det er måske dumt. Ingen steder. Og nu! Lang tid efter. Så skal vi få nogle af de der henchmen. Der er en der. Jeg kommer til at bruge min skud på det, lige meget. Dø. Giv mig den der, tak. Og hej! Farvel! En sidste. Det skulle du hende til. Lige lade være med det der. Fuck, han er meget liv. Der var måske lige mere en for meget. Jeg skal have dem der. Og den der også. Og... Ja, okay. Sådan der. Fint! Okay. Hvad fanden? Hvorfor? Kæmpe question mark.
Okay, fedt. Men jeg skulle alligevel ud. What the fuck? Okay. Det kan også være, at vi sigt kom bare helt skæv, men jeg følte, jeg var på, men det var jeg sikkert ikke. Nå. Okay, jeg skal smadre en vase, og så skal jeg emote. Okay. Så er det egentlig sidste game, det her. Okay, så skal jeg tage mig sammen. Jeg tror bare, jeg lander der, for der ved jeg, der er en vase. Og så er det sidste game, og så hvis jeg dør sådan i første fight, så er det pisse sammen, jeg ikke havde, men så er det sådan der. Ja, det må være sådan. Hvorfor skal man smash en vase? Er det en eller anden reference, jeg ikke forstår? Kan hun godt lige smadre vaser i 400 eller hvad? Der er jo masser. Hvad for en vase tager vi? Tager den der. Og... Yeet! Kæft nogle muller, jeg får os her, hva'? Ikke så dårligt. Så kan jeg skifte tilbage igen, eller hvad? Alle mine andre emotes, de har simpelthen ikke. Brrr. Ah, okay. Fedt. Jeg går ud fra, det bare det her en game, og så bagefter jeg så kan... Godt kan bruge andre emotes med hende her. Ja, okay. Jeg har quickbindet sådan en emote. Dem kan jeg godt trykke på. Jeg ville ikke kunne få de der Groot og sådan ting, som de andre... Altså, jeg fik fra de andre. Det er jo fra dem her. Så de, selvfølgelig de kommer tilbage. Det giver god mening. Oh. Punch card! Med satan! Er han ikke i frenzy mere så? Han har fået en ven. Det er da lidt sødt, synes jeg. Og der er sådan en lama! Altså, det er jo et feststed, det her. Så må vi lige søge dig også. Ej. Okay. Thank you. Lyder hun ikke meget tung, når hun løber? Det er nok også meningen, men... Hun lyder i hvert fald anderledes. Jeg ved ikke, om hun lyder tungere. Hun lyder anderledes. Det kan godt være, det bliver pænt i sådan en længden. Skrat og bang. Jeg har spurgt om en gang. Men det var i mit eget kommentarfelt, så det er ikke alle, der lige ser det. Er den her? Nej, nej. Nå, ingen idé. Men hvad er jeres yndlingsskin for det her ballpass? Fordi jeg har lidt svært ved at vælge. Jeg kan godt lide hende her lidt. Men jeg kan nok bedst lide Mystik. Altså bare sådan udsynsmæssigt, det med, at hun sådan kan forvandle sig, det er lidt fedt. Og så Iron Man, han er cool, fordi han er Iron Man. Og så Groot, han er også lidt lol. Så det er sådan, jeg står med de tre, tror jeg. Altså, ja, yeah, Iron Man, Groot og Mystik. Hvis jeg skulle have et skin, jeg skulle bruge hele tiden, så tror jeg, det ville blive Mystik. Specielt den der style, man kan få til hende. I, jeg klarer Weekly Challenge, tror jeg, det var. Den er lidt nice. Så, hvad er jeres? Skriv det da lige ned i kommentarerne, det vil jeg gerne vide. Og hvorfor også eventuelt, hvis det kan gå op i en af jeres yndlingsfilm, en af sådan karaktererne med i. I don't know. Nå, nu skal jeg ikke stå heroppe mere, nu skal jeg videre. Badabom. Du skal aldrig sidde stille, lille mate. Det er pishamrende farligt. Det er det altså. Wait, og det er den der vej fra. Åh, jeg tror ikke lige mig. Sorry's. Der kommer She-Hulk-trampene. Hvor fanden er den der? Det er sådan det, jeg vil kalde lidt småskoft. Men det tager vi da med. Det gør vi da. også perfekt lige at slutte sidste game med et win. Også selvom det var ypper skoft win, fordi... Ja, det var det bare. Jeg sad i busk og snipede og... Lol. Hvor mange point endte jeg på? Spillede i cirka 2 timer. For emoten der. 1350. Kan man se her, hvor meget... Det er okay, det er lige starten af det her. Jeg tror, jeg kommer nok ikke til at spille arena i en lang tid nu, men altså... Fordi det er overgår ikke, så jeg skal derop.
Det orker jeg simpelthen ikke. Nå. Det var så med det for den her video. Hvis I kunne lide den, smid den meget gerne like og abonner på kanalen. Det vil jeg sætte kæmpe stor pris på. Indtil næste gang kan I bare have det rigtig, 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 rigtig godt. Hej.